Katrine Maria er iværksætter og ekspert i sociale medier. Hvert år holder hun nytårskur for venner og forretningsforbindelser. Jeg fik selvfølgelig ikke ringet tilbage til ham rådgiveren, der ringede til mig. Det må ligesom blive. Altså, jeg har så travlt i den her uge, men ja. Når filmen er slut, så skulle vi gerne have tid til at komme ud og få et glas champagne. Trine Maria arbejder med ordentlig adfærd mellem mennesker. En kort præsentation, som handler om tillid på nettet, og som jeg holder. Jeg hedder Trine Maria, og jeg holder så sammen med Hans, som er min mand og min partner i en ny virksomhed, vi skal starte. Vi holder en kort præsentation om tillid på nettet. I had to betray that trust for the sake of the people that he put in danger. And I wish to hell that it had never happened. For Trine Maria er der en værdi i at kombinere det professionelle og det personlige. Både individer og firmaer skal opføre sig klogt og ordentligt på nettet. Nu var det pludselig Google. Så hvad er mine rettigheder i forhold til mine data? Kan Google så bare lige koble dem til min Google Plus? Eller til, altså, hvor står jeg henne som forbruger? Og det er noget af det, som vi tror, at vi bliver nødt til at snakke om, og vi bliver nødt til at arbejde med sådan fremadrettet.